Hvad laver vi? Vi er ved at gøre klar til at skal afsted ud og bestige Kilimanjaro i morgen. Så skal vi pakke tingene op, så der er kæmpe kaos. Er det ikke rigtigt? Jo. Godmorgen og dag 1. Nu skal vi ud og have morgenmad. Ja, det gør det. Så er der kommet morgenmad. Det må ketchup. Hvad synes du om morgenmad? Det er fint. Selvom det er måske mere over i brunch. Det er vores crew. De skal alle sammen være med os. Ja. Hvor skal vi hen? Deroppe. Så er de. Ready to go, Eddie. Nu er vi ved Machame Gate. Vi skal op til Machame Camp. Ja. Nu er vi ankommet. Hvorhen? Til første lejr Machame Camp. Nej, ikke camp. Machame Camp. I hvor meget, siger du? 2.835 meters højde over havets overflade. Velkommen til. Her er vores lille hotel ved Machame Camp. Kom indenfor. Her har vi lidt af vores udvalg. Tabora, det er honning, ketchup til Selma, ketchup til mig, en kaffe, mælkepulver, hot chocolate og Nutella. Wow. Noget te. Margarine. Det er fandme en buffet af vand over endnu. Og så herinde har vi en dobbeltværelsesseng. This is the size. Det er Safisana. Safisana. Ja. Taste test på den her. Et stykke te. Er det? Nu skal vi lave taste test. Fanta. Med banan og appelsin og ananas. Det er den. Den er stærk. Hvor den ligger. Smager bare banan. Hvad er det? En skala fra 1 til 10? Hvad taler Den er grøn. Kig på den. Er den grøn? Ja. Den er -5 ud af 10. Kan man se den? Ja, det kan man godt. Det er grøn deroppe. Ja. Hvad giver du den? Et lille et-tal. Det smager godt nok forfærdeligt, men det kan det ikke. Den er til dig. Kan du lige sige, hvor vi skal hen nu? Gå opad. Klokken den er snart 8. Og på vej op til lejr 2. Vi har 4 til 5 timer. Hvad er det, vi ser? Det er top af den første udkast. Ja. Kan man stadig se mig? Okay. Ja, det er der. Hvor skal vi hen? Aus. Hvad er status? Det er, at nu står på en sten og på vej op til lejr 2. Som du lige skal have et billede af. Var de flotte? Ja. Hvor er de nu? Nu er vi i Shira Camp i 3770. Ja. Nu er vi på vej hen på vores camp. Nu skal vi på hotel. Det grønne hotel. Den var hurtigere end sin bære. Det var Selma. Nu sidder far på gulvet. Selma sidder i stolen.
What is the menu of today? Vi skal have... Før til forret, der fik vi... hvad det var? Zucchini-suppe. Ja. Den ligner også en agurkesuppe. Og en porresuppe. Og en løgsuppe. Så her til hovedret, der har vi fået kinesiske ris. Kinesiske ris? Så er der nogle bønner og blomkål og broccoli. Og så til det, der er der så noget kylling i noget tomatsauce. Rater du det? Jeg har ikke smagt det endnu. Men det er på en skala på 1 til 10 i 3900 meters højde på Kilimanjaro. Så ligger vi oppe i en lille 8'er. God stats. Wow. Det er flot. Det er så flot. Godmorgen. Godmorgen. Er det koldt? Pissekoldt. Så bliver det morgen på Kilimanjaro. Nu skal jeg have noget te, fordi der er hundekoldt. Om to dage, der skal vi gerne stå deroppe. Yes. Nu er vi ankommet til Barranco Camp. Men vi har været oppe i 4-7 deromkring i dag. Og det er lava tag. Og så er vi gået ned igen i 3-8-9 stykker. Hvad siger du til det? Sidder der jo krydsover. Ja, vi er deroppe med en kop te, du. Det var det dejligt. Og så er vi her, hvor vi skal overnatte, inden vi skal op til basecamp i morgen. Yes. Morgen. Har vi ikke pisse koldt? Der skal vi gå op ad murene. Glæder du dig? Ja. Glæder mig til at få varmen igen. Men se lige en udsigt og få tand og overgået til. Caranga Wall. Nej, Barranco. Barranco Wall. Så kommer vi op på toppen af Barranco Wall. Barranco Wall, ja. Er det piece of cake? Nu venter vi bare på, om hende i det blå jakke, hun kommer op også. What's up, guys? You're very strong. Mambo, Mambo. fresh, yeah? Micro fresh, you're quite fresh. Far down. Der ser jeg Himmelbjerget. Så om 24 timer, så er det helt slut. Ja, så skal vi gerne være dernede sted. Min sejbart. Den der. Og fars. Crap. Godnat. Godnat, skat. Godmorgen. Klokken den er lidt over 12. I dag er det sommerdag. Jeg har sovet et par timer. Kunne ikke få det søvn. Faren har sovet lidt mere. Der er lige for ham. Det er mega svært at falde i søvn. Har pisse godt. Godmorgen. Nu skal vi lige have noget breakfast og noget chai. Ses på toppen.
er ved Stella Point. That is wild. Så er det fortsat.